1990, og man er efter Darko og Canada. I mere end 10 år har man stoppet en af verdens vigtigste springende hængste producenter, hvilket kan ses på World Ranking-listen WBFSF. Nonstop blev berømt på grund af hans afkom. Fra de første 400 føl efter Nonstop har 89 sprunget i en 40 eller 100. Hans afkom har adskillige Grand Prix-sejre, vundet World Cup-finaler og Nations Cup, og vinder af den meget prestigefyldte Grand Prix i Aachen. Som sportshest vandt han Nonstop det belgiske mesterskab for 6 års heste, og efterfølgende præsterede han internationalt med blandt andet Nilsson Pessoa og Tony Hassmann i sadlen, hvor det blev til mange Grand Prix-sejre, Darby's og Pessoas konkurrencer. Thank you.